God morgen, venner. Jeg er næsten lige sådan stået ud inden for sengen, men har altså været vågen i et godt stykke tid. Jeg har fået lov til at sove længe i dag, og det har været så dejligt. Så det her er virkelig bare lige nyt, mens Simon har haft begge piger herude i stuen. Nu sover Elina lur igen, og Alma hun render rundt herinde på sit værelse og leger, tror jeg. Og så har Simon faktisk lige lavet noget morgenmad klar til mig. Det her, det ser jo sindssygt lækkert ud, og det er også en god omgang, må man sige. Men nu er jeg altså stået ret sent op. Nå venner, det her det er mit andet klip til den her vlog, jeg går i gang med at filme nu. Det har godt nok været en lidt sådan svær dag, må jeg indrømme. Vi er i hvert fald overhovedet ikke sådan kommet i gang med dagen endnu. Men jeg tænker nok, at jeg fortsætter den her vlog i morgen, så det bliver i dag og i morgen i en vlog samlet. Men vi skal i sommerhus, og det er faktisk det, vi sådan skal forberede lidt til. Fordi vi kører i morgen eftermiddag engang, tror jeg. Så vi skal sådan set lige have pakket en masse ting, og lige nu der har vi pakket sådan cirka 0 ting, og klokken den er ved at være 16. Så altså, det er ikke fordi vi sådan har travlt overhovedet, og jeg er sådan i gang med at skrive en pakkeliste. Vi tager det egentlig bare sådan ret stille og roligt. Men lige nu der skal det faktisk slet ikke handle om pakning til det sommerhus, fordi jeg skal faktisk afsted ned mod Netto og handle. Jeg skal lige handle ind til noget tapas, som Simon og jeg skal have her til aftensmad. Og så kigger jeg lige ud på det her sindssyge vejr, der er igen i dag. Prøv lige at overveje, hvor meget det regner. Sådan var det også i min sidste vlog. Og det tordner også igen i dag, og ja, det er bare fuldstændig crazy dansk sommervejr det her. Bedst som man kender den danske sommer. Men jeg tror lige jeg vil hoppe i en regnjakke, og så skal jeg sådan set til afsted ned mod Netto. Jeg kommer bare lige ud til sådan en våd bil her, fordi vores dør her ikke har været lukket ordentligt. Det drypper bare heroppe fra. Det må vi da lige få et håndklæde på, når vi kommer hjem. Alma står klar til at vinke. Jeg håber ikke, det her regnvejr går for meget i lyden hos jer. Men skal vi lige sådan snakke lidt om det her med sådan starten af hele min dag. Fordi jeg har haft sådan ret svært ved at komme i gang, som sagt. Og så er det bare som om, jeg ryger ned i sådan en lille hul på en eller anden måde. Det er ret svært at forklare, føler jeg. Men måske nogen af jer kender det. Jeg tror i hvert fald bare, at jeg er sådan en type, der sådan ikke kan slappe af. Medmindre jeg sådan giver mig selv lov til at slappe af. Og det var ikke sådan helt det, der var planen i dag. Planen var ligesom, at vi skulle i gang med at pakke. Nå, men i hvert fald så gav Simon mig jo faktisk lov til at sove længe, og så derfra havde vi ikke sådan en specifik plan. Og jeg ved ikke, om det er det, der gør det sådan svært for mig, når jeg ikke sådan skal ud af døren som noget af det første på dagen. Fordi så bliver det bare sådan lidt sumpe-mode-agtigt, og så fortsætter det bare sådan. Så er jeg bare vildt svært ved at komme ud af det der sumpe-humør igen. Og så tror jeg faktisk bare, at det der, altså begynder at overtænke alting. Altså sådan vitterligt alting, og tænke på alt muligt, som der ikke er nogen grund til. Så jeg har faktisk bare haft det sådan lidt nederen over det, og spildt min dag på at have det sådan. Men sådan er det. Nu har Simon simpelthen sendt mig ud af døren, for at jeg kunne komme ned og handle, og sagt, at jeg bare skulle tage afsted. Jeg gad egentlig godt have gået herned, men altså de har varslet tordenvejr sådan moderat til klokken 8 i aften, så det var nok ikke så sikkert at komme ud på en god tur med Elina eller Alma eller nogen andre. Nå, jeg er kommet frem, så nu vil jeg altså hoppe ind og finde mig en indkøbskurv, og så skal vi have handlet ind til noget mega lækker tapas, fordi det er jo i hvert fald noget, der kan få mit humør op. Og så kan det være, at vi lige skal kigge efter en lille snack eller to måske. Yndlingsafdelingen, det er simpelthen Nettos spotvarer. Føler især heromme. Typen, der er taget afsted i klipklapper og regnjakke. Nu skal jeg da love jer for, at jeg har fået handlet. Og jeg tænker lige at lave et lynhurtigt haul. Er lyset godt, eller er det spot træls? Jeg har lige slukket spotsene op i loftet. Men jeg har seriøst fundet alt muligt forskelligt lækkert, og jeg har været en lille tur forbi spotafdelingen. Så det skal vi også lige have kigget lidt på. Først og fremmest har jeg altså fundet sådan nogle Oreos her med chokolade omkring, og jeg har aldrig selv smagt sådan nogle her, så det er lidt spændende. Så har jeg... Vil du smage sådan en her? Nej. Med chokolade på? Ja. Jeg har også købt sådan nogle riskiks her med chokolade. Der er altså bare ret gode. Vil du tage en skål? En lille skål? Prøv at se, den her. Den har jeg altså købt 2 poser af.
Så har jeg også fundet dem her, som jeg synes så vildt spændende ud. Det er sådan en majskiks, tror jeg, og så med noget dumle-tema, og jeg elsker jo dumle. Jeg har i hvert fald sådan nogle crunchy dumle, som er mine absolut favoritter, så nu skal vi altså prøve dem her på et tidspunkt. Og hvis I måske kan huske, jeg har prøvet sådan nogle her med Toblerone-smag, så fandt jeg altså i dag de her to. Det er med Daim og med Oreo, og de skal altså ind på køl, så jeg tror lige, at jeg vil skynde mig at sætte dem herover i køleskabet. Så har jeg fået handlet en hel masse ting ind til vores tapas i aften. Der er for eksempel de her små serrano-ruller, som seriøst er så lækre. Der er sådan noget ostecreme herinde i. Og så er der dem her med flødeost inde i. De er altså også virkelig gode. Og så har jeg altså købt lidt forskelligt pålæg til det. Så har jeg fundet nogle mini-salamier. Og dem her også til tapasen, tænkte jeg. Jeg har selvfølgelig også købt en masse forskellige gouda, fordi det er vores yndlings. Der er den her med chili og med pesto. Det koster 20 kroner stykket, hvilket jeg føler er en ret god pris. Og så er der denne her gouda, som bare er sådan en helt klassisk. Den her, der hedder Holland, den smager altså virkelig, virkelig godt, og kan købes i Netto. Jeg har selvfølgelig også købt lidt oliven til det, og sådan et glas pesto. Så kommer jeg lige forbi nogle køleelementer, som vi virkelig mangler ud til vores køletaske, vi har købt os. Og der koster sådan en pakke her med 2 stykker i, altså en 10'er, så jeg tænkte, det kan jeg lige så godt få købt. Så har jeg købt noget lidt interessant. Det er altså sådan nogle her, man fryser også lidt sådan nogle små mini-is. Selvfølgelig med gurke-tema, og det koster altså en 10'er for sådan en pose her. Ej. Se nu, hvad der er sket. Okay, man skal ikke lægge sit brød nederst. Jeg har selvfølgelig købt noget brød til i aften. Det her ciabatta, det er bare sådan det helt billige. Nu det ene her så lige knækket. Nå, det må vi så lige arbejde med. Det er bare knækket fuldstændig over. Ja, men det kan jo heldigvis spises alligevel. Og det sidste, der er hernede, det er altså denne her. En kæmpe stor olivenolie, fordi det manglede vi virkelig. Det aller sidste, jeg lige har stået, det er altså den her skyr. Så ja, det var altså indkøbene. En masse forskellige til tapas, og så lidt forskellige snacks. Jeg tror ikke, vi kommer til at smage sådan på alle snacksene her i den her video, men så kan det være, at jeg gør det i nogle af mine fremtidige vlogs. Nu vil jeg lige få sat alt det forskellige her på køl og frys og så videre. Jeg har lige fundet nogle forskellige af de her poser frem, fordi jeg tænker, at det er sådan dem, der er ret smarte at pakke i til vores sommerhustur. Vi skal være afsted i bilen, og der skal vi både have barnevogn og klapvogn og alt muligt med. Så det skal jo fyldes så lidt som muligt derude. Men inden jeg sådan begynder at pakke ting og sager ned, så tænker jeg lige, at jeg lægger det hele ud. Bare lige så jeg kan få mig sådan et overblik og være sikker på, at vi forhåbentlig får det hele med, i hvert fald det meste. Prøver jeg lige at se, om ikke vi kan pakke så minimalistisk som overhovedet muligt, og kun sådan have det absolut højst nødvendige med, selvom jeg føler, at der er ret meget. Men nu starter jeg altså med pakningen, og jeg tror, jeg starter herinde i mit eget skab. Jeg har lige lavet mig en bunke her med noget forskelligt. Der er blandt andet en kjole, en strikcardigan, en varm trøje, og så er der så en nederdel og lidt forskellige par bukser her. Men jeg tror simpelthen lige, at jeg skal sådan have kigget på det og lagt det ud i sæt det hele, så jeg ikke får overpakket, og så jeg ved, at der ligesom er noget, der sådan kan mixes og matches. Jeg er hoppet herind og har fundet noget af pigernes tøj frem. Det herovre, det er Almas, og det fylder sådan lidt mere end Elinas lille bunke her. Jeg har prøvet at finde et sæt tøj til hver dag, og så har jeg lige pakket sådan lidt ekstra her til Alma, som en badedragt for eksempel, fordi der er sådan et vildmarksbad, vi kan bade i. Så det kan være, hun er med deri. Og så er der også en cardigan og en varm cardigan, og selvfølgelig lidt nattøj. Og til Elina, der har jeg altså lige fundet lidt savlesmække frem, fordi hun er begyndt at gylpe ret meget. Og så har jeg selvfølgelig også husket lidt forskellige strømper til begge pigerne her. Så jeg tror faktisk bare sådan tøjmæssigt, er det her ud over noget overtøj selvfølgelig. Men jeg tror faktisk godt, at jeg kan få det her ned i en pose samlet. Så kan der altså også være plads til lidt ekstra hernede i, om det bliver noget regntøj eller nogle bøger. Ja, så skal vi have det her med i sommerhus. Så lækkert det her, føler jeg. Så venner, så er der faktisk et stykke tapasfad klar her. Det tager seriøst ingen tid at lave det her, selvom det ser ret fancy ud, føler jeg. Men det er ret hurtigt lige at sådan sætte op. Jeg ved ikke, har vi brugt 10 minutter eller sådan noget nu? Ja, virkelig. Max tager 10 minutter. Så nu venter vi faktisk bare på brødene, der er herovre. Brødene, de er kommet ud af ovnen, og nu er vi altså klar til at spise. Og så er vi kommet frem til, at vi skal se Stormester. Der er nemlig kommet en ny sæson, som vi ikke er startet på endnu. Så det går vi altså i gang med nu.
Good morning. Jeg er hoppet herud på badeværelset, og vores aften i går, den endte faktisk med, at Alma hun var vågen i ret lang tid. Så jeg fik simpelthen ikke lige filmet eller pakket mere i går aftes. Men det er simpelthen søndag, og vi skal i sommerhus i dag. Vi kan tjekke ind fra klokken 15, og der er sådan noget halvanden times tid derhen cirka. Så jeg tror, vi prøver at satse efter at køre omkring klokken 1. Så har vi lige sådan en god halv times buffer, og ellers så kan vi jo også sagtens komme sådan efter klokken 15. Men vi vil gerne sådan prøve at satse på at være der omkring i hvert fald. Men som sagt, så er jeg altså hoppet herud på badeværelset, og er lige ved at pakke herover. I den her, der skal min makeup ligge. Den er fra H&M og bare mega smart. Så kan ens børster nemlig stå heroppe, og så har man bare sådan overblikket over alt ens makeup heri. Og ellers så pakker jeg noget hudpleje og lidt forskelligt til håret og sådan noget i den her. Så jeg tror, jeg er ved at have ret godt styr på alt til min hud og mit hår. Og nu er det simpelthen bare makeup-skuffen her, som jeg skal have pakket lidt ting og sager ned i den her. Jeg har også sådan fået gjort mig klar og lagt min makeup her til dagen, så jeg ligesom sådan har styr på den del, og så kan resten her bare blive pakket ned. Jeg frygter seriøst altid sådan at glemme noget, og ellers så prøver jeg altid at være god til sådan at trøste mig selv med at fortælle, at man altid kan købe noget et eller andet sted, hvis man har glemt noget meget vigtigt. Men jeg pakker egentlig ned sådan fra bunden af, sådan jeg forestiller mig ligesom, når jeg lægger mit makeup, så jeg starter med noget primer. Så er det videre til foundation. På den måde føler jeg ligesom, at jeg sådan får husket alt, hvad jeg skal have med, ved at forestille mig, at jeg ligesom lægger min makeup. Jeg er seriøst lige ved at sådan være løbet helt tør for foundation. Jeg skal virkelig have købt mig noget nyt, fordi alle dem, jeg har stående hernede, de er sådan halvtomme. Prøv at se den her. Der ligger kun lige noget her nede i bunden. Og det samme med denne her, den er også næsten totalt tom. Så det er jo ikke for smart. Jeg havde lige glemt, at jeg havde nogle mini-størrelser af nogle af mine ting. Så for eksempel denne her fylder meget mindre end den her store en. Og den vejer også mindre, hvis man skal ud og flyve for eksempel. Det samme med min creme her. Denne her fra Bobbi Brown. Virkelig, virkelig god, men der har jeg altså en lille version, så jeg ikke behøver at tage den her med. Og så har jeg altså også denne her, så jeg kan tage den lille med i stedet for den her. Det er altså lidt genialt, at de her små størrelser. Og så bruger jeg dem så kun, når jeg sådan skal afsted på tur. Jeg har hængt mit tøj klar herinde, så skal det bare pakkes ned. Og nu har jeg sådan prøvet lige at få sat det sammen i nogle forskellige sæt, og med nogle bukser og sådan toppe og sådan lidt. Hej! Kunne du lige være den? Så kan det i hvert fald mixes og matches lidt, håber jeg. Hernede. Sådan der, det var godt. Du kan selv. Kan du selv bære den? Ja. Du kan selv bære den. Ja, det kan jeg godt se. Så er jeg så med store piler. Står du og smiler? Hvor må jeg være to? Jeg pakker ned. Prøv at se, vi skal have noget mere i. Sådan der. Tak, skat. Du er god til at hjælpe. Hvorfor pakke den ned? Hvor går du så hen med den? Går du i Zoologisk Have? Okay venner, jeg har lige startet fra musikken og har tænkt mig at skrue fuld op for den her playliste. Det er faktisk en træningsplayliste, fordi nu skal jeg simpelthen i sving. Simon og pigerne, de er lige taget ud på en gåtur, så jeg har forhåbentlig lige sådan en god times tid her til at få pakket løs. Det er jo ikke sådan super nemt, når man har en baby og en 2-årig i huset. Der er altid lige nogen, der skal et eller andet, eller ja. Så nu har jeg ammet Elina, og så er Simon simpelthen smuttet afsted med de to. Og så vil jeg altså lige give den max gas, så jeg kan få pakket alt. Klokken den er lige nu 10 minutter over 11, og vi satser jo sådan lidt på at kunne køre her om 2 timers tid cirka. Skal I lige have lov til at se bilen? Jeg har virkelig fået pakket den her. Der er seriøst ting over det hele. Så mangler vi bare lige Elina, der skal sidde der. Og heromme i bagagerummet er der altså også propfyldt. Jeg føler godt stadigvæk, der kunne være sådan lidt mere. Men vi har altså rigeligt meget med her, tror jeg. Så det har også taget et par timer, tror jeg faktisk, at få pakket den her bil sammen. Nu er klokken også præcis 13:02. Så det sidste, vi mangler, det er faktisk bare lige at få givet Elina en ammetår. Og så er vi dem, der er kørt. Bang. Så. Det er min, der står forrest. Er vi klar? Er vi klar? Hold da op, det har taget lang tid. Nej, det har det så ikke, fordi du begyndte først at pakke i går. Der er godt, det er så, fordi vi ikke har forberedt os. Ja. Vi har ligesom ikke pakket taskerne før i dag. Nu fik jeg ikke mine solbriller med. Ej, det er fint. Eller hvad? Er det træls? Nej, jeg tror, det ligger. Nej, vi har taget det ud. Skål.
Den drypper. Nå venner, så kom vi endelig på farten. Ej, jeg har glemt at få smykker. Ej, mega vigtigt. Nej, vi skal vinde om. Ej. Hvor er det typisk. Så jeg glemte at få mine smykker på. Okay, jeg ved ikke sådan, om I kan fornemme det, men seriøst, der er kø herovre på den anden side. Nu tynder det godt nok lidt ud i det, kan man sige. Det så bare ud til at fortsætte ret langt op faktisk. Så godt, vi ikke skal til Jylland, men kører mod Sjælland i stedet. Vi skal sådan op nordpå. Ja, ikke sådan. Vi skal til noget, der hedder Havnsø, og det ligger tæt på Kalundborg. Så der er lige sådan en god 1,5 time derhen. Men nu er vi altså på farten, og jeg har fået mine smykker og solbriller og alting med. Og så har vi altså en sovende Alma heromme. Og Elina, hun er vist også faldet i søvn. 2 sovende børn. Og så har vi vores iskopper her på forsædet. Og så skal vi egentlig bare nyde turen. Og så ved jeg slet ikke, om jeg har sagt det, men mine forældre kommer jo med. Så de er faktisk også på vej. Og jeg tror, vi når derop sådan på cirka samme tid. Så mega hyggeligt. Og så skal vi simpelthen bruge det næste uge i et sommerhus sammen med dem. Let's go. Så langt så godt. Så nåede vi over broen, og mine forældre de er altså kort bag os. Jeg tror, de er på vej over Storebælt lige nu, og vi har lige betalt her i terminalen. Så jeg tror, vi er sådan noget 2-3 minutter fra hinanden. Så venner. Nu er vi simpelthen lige ved at være her. Var det ikke det gule der? Jo, det lille gule hus. Så er vi simpelthen fremme. Vi ser mormor og morfar er kommet. Næh. Ej, hvor hyggeligt. Se lige det lille gule hus her. Det er simpelthen vores hjem de næste 7 dage. Så. Ej, hvor hyggeligt. Ej, det dufter vildt godt jo. Skal I lige have en lynhurtig tur her, mens Simon han lige tager pigerne ud? Først og fremmest så dufter her sindssygt rent. Har virkelig sådan en nice duft. Ej, det er så hyggeligt det her, og det regner bare sindssygt meget, men jeg føler det her det bliver verdens hyggeligste tur. Så her der kommer man altså ind af den lille dør, ind i køkkenet. Ser mega fint ud, og så har vi altså et køleskab herovre. Tadam! Så herover kan vi måske lige starte. Der er et badeværelse. Her dufter også bare virkelig rent. Et lille hyggeligt badeværelse her, hvor man altså både kan gå i bad og på toilet selvfølgelig. Så har vi lige et lille vindue, så tror jeg, at mine forældre kommer kørende her om ikke så forfærdeligt længe. Og hvis vi så lige går tilbage herud, så er der et spiseområde. En masse hønder til udenfor, men det kan vi sjovt nok ikke have herude lige nu, fordi prøv lige at overveje et regnvejr. Ellers så er der altså et lille stueområde. Også meget hyggeligt og et fjernsyn. Så hernede der har vi altså det andet værelse. Det er da virkelig nice. Et lille, men hyggeligt sommerhus. Så herude, hvis vi lige kan spotte det over hjørnet, så står der altså et vildmarksbad. Det kan være, at vi får tændt op i det en af dagene. Men ja, mega hyggeligt det her. Nu skal vi bare lige have alle vores ting indenfor. Vi har jo pakket det halve af huset, føler jeg. Og så venter vi altså på, at mine forældre også kommer. Ja, det her det kan være jeres lille spot heroppe. Nå ja, ej gud, vi glemte da lige at kigge på det her værelse. Der er jo et værelse mere her. Sådan en lille hule her, man træder ned i, føler jeg. Der er altså også et lille spejl. Skal vi se, om de andre de vil med indenfor. Kom ind, kom ind. Det var den store. Hej skat. Så er vi kommet frem. Det er da hyggeligt det her. Jeg tror altså lige at køre vores bil ud af, den er for stor til at være der nærmest. Er den? Det er ikke rigtig kommet igennem. Jeg kunne ikke rigtig få det ud. Jeg kunne kun lige få det ud. Så jeg tror, jeg kører vores bil ud. Ja. Skal vi lige finde noget papir? Er det virkelig en guitar? Hvor farven er? Er det ude og køre med bilen? Hej mormor! Er det mormor? Løber du? Halløj! Okay, far. Far han ligner en, der skal til Italien. Du fik lige en bog ned over tæerne, ikke? Fik du en bog, ja, så skulle du også have plaster på. Ja, det blev du nødt til. Og min far han har intet mindre end taget sin kaffemaskine og kværn og det hele med. Hvad har du på kinden, Alma? Hold da op, der bliver ved med at vælte ting ind. Vi er simpelthen lige ved at flytte ind. Der er kommet sengetøj på her. Jeg har min egen dyne og hovedpude med hjemmefra, fordi sådan en type er jeg. Og så har jeg simpelthen fået hængt mit tøj op herover. Der er blevet lagt lidt i skufferne her. Så til Elina og Alma her i de nederste. Det er altså bare rart, at de ligesom ligger ude, så man har et bedre overblik over de forskellige ting her. Og nu er Simon lige gået i gang med projekt seng. Mine forældre har taget sådan en rejseseng med, de har. Fordi der er ikke plads til både Simon og Alma og Elina og mig op i den her. Skål.
Så nu er det bare tid til at sidde og slappe af, spise noget kage, drikke noget kaffe. Nå venner, nu er planen simpelthen, at vi skal ud og gå en tur. Jeg tror simpelthen, at vi skal en tur op i Brugsen og købe nogle is. Så det har Alma nemlig efterspurgt. Så nu hopper vi i vores regntøj og gummistøvler, selvom solen godt nok er tittet frem. Og så skal vi ud og gå os en tur. Og status er, at der ser sådan her ud i sommerhuset nu. Vi har da i hvert fald fundet os godt til rette. Og det ligner, vi har været her i flere dage, føler jeg. Så hun. Så er vi simpelthen klar til gåtur, og Elina hun er lige faldet i søvn. Hun ligger lige her og sover. Se lige hvor cute hun er, og hvor meget hun ligner Alma. Det er altså helt vanvittigt. Men Simon han er lige ved at hente vores barnevogn, så vi kan have hende ned i den. Og min mor Alma er lige gået en tur herom i haven. Skal vi se hvor de er blevet af. Hov, der var I jo. Hej. Hvad spiser du? Kom og fanger dig. Nogle vandpytter her. Er det nogle vandpytter? Hvad kunne du få øje på? Var det alle fuglene? Ja. Vi kunne finde vandpytter. Ja. Langt om længe er vi kommet frem til Brugsen. Det har været noget af en tur det her. Så har vi altså vandet lige herude på den anden side. Vi er kommet ned til havnen. Kameraet har simpelthen lige været væk et øjeblik, og det er så siden vi har været kommet hjem fra gåtur. Men vi har fået spist aftensmad, og nu er det tid til, at begge børn skal sove. Er Elina faldet søvn? Så er der bare en mere. Nu stopper med at ryste hende. Han ligger her og putter.